Miss Simon ging zo naar de verholding. Det var i tiden 42 sekunder, der var Røns nummer 19, Rasmus Simons, der får 22 i tiden og hul i. Side.
Det er Røgstad, der rejser foran 1-0, tiden 6-12. Og det var spiller nummer 22, Simon Rolle, assisterer med spiller nummer 7, Mathias Borg Hansen. I tiden 6.35 ringer Røgn sig foran stilling 2-0. Det var spiller nummer 8, Mikkel Kvist, assisteret af spiller nummer 5, Anders Bie. Offside.